Ja, det er lidt i forlængelse af det spørgsmål her, for det er altså, hvis en amerikansk soldat går ud i samfundet og voldtager eller dræber en dansker, så er udgangspunktet, at det er en amerikansk domstol, der skal dømme vedkommende, og ikke en dansk, selvom det er begået ud i det danske samfund? Ja, som udgangspunkt, så vil retsforfølgningen ske amerikansk. Vi har ikke nogen forventning om, at amerikanerne ikke kommer til at opføre sig ordentligt, når de kommer til at være udstationeret her. Men er det ikke problematisk, at der kan komme folk her til landet og begå uhørlige forbrydelser, uden at de skal dømmes efter dansk lov? Nu har vi ikke nogen forventning om, at der kommer til at ske uhyrlige forbrydelser. Det er amerikanske soldater, vi taler om, og vi har selvfølgelig en klar forventning om, at man overholder de regler, der er, når man stationeres i Danmark. Ting kan godt se mærkeligt ud, uden at de er det.